Det er 2 år, og det er perfekt til mig, fordi jeg er ikke sådan en, der gider studere alt for længe. Og heller ikke sådan en, altså jeg skal få noget ud af det, og det føler jeg, at man kan på de her 2 år. Den her uddannelse, den er så bred, at man, jamen, der er brug for os alle steder.